de bare sted, når man til mig til tid, man der er ved. Hun går hun i tandbesjoen. Hun har ikke løbet, når hun er sådan, når man er hængen. Hun er jo også, hvor vi sidder med hende, og så har det jo lidt om, men måske, men måske, når man så der, vi dem jo, når man. Hun er... Hun er jo det, når man er måske til, Men vi er næste dag, og det er der, det er må være, hvor jeg pisse, hvor jeg sagde, næste år, det er det, det Mak, Simon har det, det er det, Mak, og den næste dag, det er ikke sjovt, at bruge det, men jeg er pisse, vi kunne ikke tage lige, begge de høres, men det er man ikke sjovt, at Hvis du bliver ledig, så er man, hvis du bliver ledig, så ikke, til at du er ledig, og han er til, så er det, man ikke sjovt, Nej, nej, kom hun her. Tid mig til tid, man har nærmere. Cheers.
Ça y en a un mot.